Velkommen til. Sara Kvist her fra Vibe of Life. I dag kunne jeg godt tænke mig at dele med jer min oplevelse af, hvorfor det opleves som om, at garnet det strammes nu, og hvordan det har med vores indre skygger at gøre, og med de ting, som vi har med os hver især. Hele den her energimæssige skift, som sker på jorden og individuelt og kollektivt for tiden. Der var nogen med der, velkommen til. Står i øjeblikket i sådan en skift, som også har forbindelse med vores den fuldmåne, som kom op nu her i overmorgen. Der var flere med, velkommen til. Og det her skift i fuldmånen har med sig i energierne, og hvis man er eller har lyst til at kigge mere på astrologi, så kan jeg helt klart anbefale Freja Mille, som er en astrolog med shamanisk tilgang og en fantastisk måde at forklare og gå i dybden med omkring det her med astrologi. Hun har en side, som hedder Indre Sandhed, så kig endelig på det, hvis det er for dig. Men overordnet og sådan skåret ind til benet, så handler den her næste fuldmåne om, at noget dør, og for ligesom at give plads til noget andet. En form for at åbne døren og lukke døren igen. Og det er det, der sker, når vi bliver tvunget til at skulle give slip i noget i vores eget væsen. Og det er det, der sker for tiden i forhold til vores skygger. Sådan helt personligt kan jeg fortælle, hvad der sker i mit liv, og så kan du måske genkende det i en eller anden grad i dit eget liv. Begynder vi at gå på den her sti af bevidsthed og bevidst opmærksomhed og blikket rettet indad til, så begynder vi at se og observere det, der sker fra indersiden. Så vi ser og lægger mærke til livet på en anden måde. Det vil sige, at vi ikke er, og vi reagerer ikke gennem vores følelser. Måske gør vi det, men vi ser også, hvad der sker, eller begynder at lægge mærke til mekanismerne, som fører dertil. Så det bliver tydeligere for os, hvad det er, vi har med at gøre. Jeg kan lægge mærke til to elementer i mig selv, som kommer rigtig meget op til overfladen i denne her tid. Den ene ting, det er en del af mig, som har med de her personlighedsskift at gøre. For kender du nogen overhovedet i hele dit netværk, som altid er den samme? Som altid reagerer ens, som altid handler ens, som aldrig skifter i de her vinde i deres adfærd. Jeg kender ikke en eneste. Og det er de færreste mennesker, som er så aligned med alt i dem selv, at de altid er på den rette vej, indre vej i dem selv. Og der er ikke noget, der er rigtigt og forkert. Det er en læring. Men det, som er i det, det er, at vi har så mange fragmenterede elementer af os selv. Vi er slået i stykker på så mange forskellige måder, og der er kommet delelementer fra tidligere liv, eller fra det her liv, eller fra traumatiske oplevelser ind i os, som har beskyttet os før, som har passet på os, eller været den, som skulle tage ansvaret for os i os selv. Men det er kun en lille del af os selv. Men det får sit eget liv på et tidspunkt. Det begynder at nære sig selv som et levende væsen i en eller anden grad med deres eget energinet. Og jo mere næring det får, jo mere vokser de i os. Og det er dem, som vi over tid kommer til at opleve som forskellige personligheder i os selv. Det kan for eksempel være, at man kan sige, at folk, som har psykiske lidelser, hvor de har de her personlighedsforstyrrelser, der ser vi det enormt tydeligt, fordi de giver personlighederne navne, de giver personlighederne et rum til ligesom at være. Så et menneske kan sidde og have mange forskellige samtaler med mange forskellige identiteter. Vi indeholder det alt sammen selv, så der er ikke en helt stor forskel. Noget er bare mere udtalt hos nogle mennesker, end det er hos andre. Men når vi reagerer på bestemte måder, når vi bliver presset til helt ind til benet, eller at vi bliver trykket på nogle forskellige knapper, eller der er noget, der aktiveres udefra igennem os, så reagerer vi ud fra de her elementer i os, som bliver aktiveret. Det vil sige, at vi handler ikke eller agerer ud fra vores hele selv, men fra delelementerne. De to ting, som jeg gerne vil dele med jer i forhold til det, der kommer frem i mig selv for tiden, det er, at den ene ting er, at jeg har oplevet, at jeg
bliver fjern over for intimitet og nærvær. Jeg har sådan en hård skal, som sådan træder frem i et eller andet transparent lys, men på en måde, så jeg trækker mig fra min partner, fra ikke så meget mine børn egentlig, men fra forskellige elementer i mine omgivelser. Jeg får en hårdhed i den måde, jeg ser og anskuer livet på, og jeg oplever det som, at jeg bliver mere sådan skarp, spids, en tungere, vibrerende energi i den måde, jeg agerer og opfatter verden på og opfatter mig selv på, og den måde, jeg taler til mig selv på. Det er noget, som bliver aktiveret i mig selv tydeligt for tiden. Energierne, som ligesom presser os op mod en mur og vælter de her ting ud af os, som det er nu, er så tydelige, at vi kan ikke sådan gå imod det i en eller anden grad. Vi bliver presset ind mod væggen, og de her skyggesider bliver presset op til overfladen, ud igennem vores væsen. Vi kan vælge at kigge på det, vi kan vælge at tage det til os og have med det at gøre, eller vi kan vælge at lade være. Hvis vi vælger at lade være, så går der bare en rum tid, før at vi ligesom bliver banket med hovedet mod muren, eller panden mod muren, og så får vi et chok i livet af sig selv, fordi det er nogle ting, vi er nødt til at håndtere her, hvor vi er nu. Og det gør vi ved at begynde at kigge på det. Så det her, det er det ene element i mig, som naturligt kommer op for tiden, hvor energierne forandres. Men det har også noget at gøre med, hvad jeg spiser. Det har også noget at gøre med de ting, som aktiveres i mig, hvordan jeg sådan, kan trække mig selv ud af det. Nogle dage er det lettere for mig at trække mig ud af det. Nogle dage så er jeg i det, men ser det sådan egentlig en fornemmelse af, at jeg skulle opleve det fra et andet perspektiv, eller skulle have med det at gøre fra et andet sted i mig selv, før at jeg sådan kan give slip i det. Og det er det, jeg tror, der sker for tiden i forhold til for eksempel den her fuldmåne, at alle de her indre elementer, som ikke nærer os mere, som ikke har værdi for os på samme måde mere, som vi faktisk har brug for at give slip i, for at kunne vækste som mennesker gennem vores bevidsthed, de vælter op til overfladen nu, for at vi kan begynde at favne dem og have med dem at gøre og tillade, at de slipper vores væsen, sådan så alle de her tidslinjer, som hvis vi holder fast i en ting i livet, viser sig igen og igen og igen, mange, mange tidslinjer forskellige steder hen i livet, at vi ligesom hopper over dem, fordi vi tager et bevidst valg om, at vi gerne vil noget andet. Den ting i mig, som er allermest voldsom, og som er den ting, som jeg kommer tilbage til igen og igen og igen, har jeg fået et andet lys på nu, hvilket jo er helt magisk og fantastisk. Det er et element inde i mig, som bliver aktiveret, når mine grænser overskrides helt vildt. Og det er ikke fordi, at nogle mennesker gør noget ved mig. Det handler om, at jeg ikke har lært at sætte grænser på alle måder. Det handler også om, at jeg kan være føle mig overloadet, at jeg tager alt for meget på mig, i stedet for at sætte en naturlig grænse, eller i stedet for at carve in time til mig selv, sådan så jeg ligesom finder mit rum til at nulstille igen. Når det sker, så bliver det meget, meget tydeligt, at den her entitet, eller hvad du vil kalde det, træder frem til overfladen. Og sådan som jeg oplever hende, så er hun ligesom en virkelig gammel eksistens, som er så rigid og fastlåst i sit system. Det er hende, som træder frem, når jeg spytter og sprudler og bliver gal i skralden og bliver hård i min sårbarhed. Det er virkelig hende, som jeg er begyndt at se i et andet lys. Det, jeg lagde mærke til, da det skete i fredags, hvor hele vores liv var kaos, som livet jo nogle gange er, specielt når man har børn, som prikker til forskellige steder, eller når livet gerne vil, at man udvikler sig. At jeg havde rigtig, rigtig svært ved at slippe den her rolle igen. Jeg blev i den her rolle hele dagen, og jeg var tens, og jeg var gal. Men jeg begyndte også at se det her væsen, som lever igennem mig, som bare er en del af mig, som ikke er blevet favnet, som er blevet misforstået, som er blevet hængt, som er blevet brændt, som er blevet skubbet ud til siden, som værende ikke noget værd. Hvordan hun har sit greb og sit tag fast i mig.
selvom at det ligger mange, mange, mange liv og generationer tilbage, og stadigvæk er en virkelig, virkelig tydelig del af mig. Nærmest som om hun havde sådan nogle heksefingre med sådan skarpe negle, men det var mere sådan oplevelsen af hendes væsen, som var fyldt med hårdhed. Den her sårbarhed, når livet det slår os, at vi kan ikke blive ved med at have et åbent hjerte. Vi er nødt til at passe på os selv, så vi lukker os til. Vi lukker os til med sådan et... med sådan en hårdhed omkring vores hjerte. Så den måde, jeg sådan havde med børnene at gøre det, at jeg skulle putte dem, det blev mere mekanisk for mig. Jeg forsvandt fuldstændig fra det her følelsesvæsen, som jeg er, og trak mig væk. Altså. Og det blev bare så enormt tydeligt, at det her element af mig i mig, simpelthen har brug for at blive favnet, simpelthen har brug for at blive set, at jeg har nødt til at tage hende op til overfladen og have med hende at gøre, før at hun kan overgive sig til at flyde ind og være en del af mig. Og det er derfor, det er så vigtigt at dele og sige højt, fordi vi indeholder det alle sammen. Det her var enormt tydeligt for mig, men du kan også opleve det på nogle helt andre måder og elementer i dig selv. Men det her med, at vi ikke er den samme hele tiden, hvis vi tager udgangspunkt i det, så lige så snart vi begynder, at der rejser sig en irritation eller en frustration eller noget i os, som træder op mod overfladen, så er det her, vi kan begynde at kigge på, hvad er det for et wifi, for et netværk af indre forbindelser, som aktiveres, som egentlig kommer fra noget dybere liggende i os selv. Så det er først, når vi bliver presset helt ud over kanten, når vi sådan går med den her irritation, og ikke får tømt koppen, og ikke får passet på os selv, at det aktiverer så dybere elementer i os selv, at de her dybeste, dybeste kræfter af delelementer og fraktioner af os selv, de virkelig bliver tydelige for os. Og det er det, der skal ske nu. Det er nødt til at komme til overfladen, det er nødt til at træde frem, for at vi kan have med det at gøre, for at skyggen kan komme frem i lyset, og for at den kan blive favnet, og for at den kan blive håndteret og taget ind og omformet, transformeret, sådan så vi begynder at kunne vælge nogle andre valg i livet, så vi begynder at kunne tage bevidste valg om, hvordan vi gerne vil, hvordan vi ikke vil, hvad vi gerne vil invitere ind, hvordan vi kan rejse vores egen vibration. Det kan vi ikke, når vi holder fast i de gamle elementer i os selv. Så tiden er til, fra mit synspunkt, at vi tager de ting op til overvejelse, til refleksion, til evaluering, som larmer i os selv, og så ser, hvad er det af det, som gavner os. Hvad er det af det, vi har brug for at give slip i, vi har brug for at omforme, sådan så at energien kan komme tilbage til os, sådan så vi over tid lærer at stå i vores egen fulde power for dem, som vi er. Hvis det her er noget, som resonerer i dig, så kommer jeg til at lave noget uddybende hardtalks omkring det i min online portal. Så hvis det er for dig, så kan du søge på det og komme derind også. Der er også en masse yoga andre spændende ting. Og ellers så vil jeg bare sige rigtig, rigtig god dag til dig. Og har du nogle kommentarer eller noget, du gerne vil dele omkring det her, så kom endelig med det. Jeg vil glæde mig til at tage det med ind og svare og have med det at gøre sammen med dig. Vi ses. Hej med jer.